Så der, hvor mange glimmer har du? Jeg havde 50.000. Har du kun 50.000 i alt nu? That is not enough. Det er ikke tæt på nok. Der kan du få 2 fragments. Du skal have... Hvad siger du? Du afbrød mig for at sige, at du snakker lille fucking græske luder. Du skal have sådan noget 4 fragments, men du har kun råd til sådan 2.